Markedskravene øges kontinuerligt, og du oplever formentlig en stadig større konkurrence. I sådan et miljø kan effektive tekniske løsninger være afgørende for din konkurrencedygtighed. Omfattende CAX-data og effektive softwareløsninger gør det muligt at forkorte din tekniske projektering på en bæredygtig måde, fra det grundlæggende koncept til planlægning, produktion og indkøring. Med 12 CAX-datatyper af høj kvalitet er Siemens leveringsdygtig i en af markedets mest omfattende produktdatabaser til brug i dine projekteringsopgaver. Det giver dig rigtig mange fordele. Den tidskrævende proces ved manuel dataindsamling elimineres fuldstændig, og forekomsten af fejlbehæftede data minimeres. Arbejdsprocesserne kan automatiseres, og tidsforbruget for projektering kan reduceres kraftigt. Hvordan kan Siemens Data give dig en optimal arbejdsgang og optimere din projekteringsfase? Lad os se på følgende eksempel. Du projekterer forsyningen til et transportsystem, og du ønsker at benytte en kompakt maksimalafbryder. Sådan bruger du produktkataloget, Industry Mall eller produktkonfiguratoren. Du vælger blot det passende bestillingsnummer. I vores eksempel er det nummeret for den innovative 3VA-kompakte maksimalafbryder med tilbehør. Du kan anvende de tilhørende CAX-data på adskillige måder. Fra Siemens ved at anvende Industry Mall eller via CAX Download Manager. Eller direkte igennem ePlane-dataportalen. Begge verdener er perfekt integreret. Under alle omstændigheder kan du reducere den brugte tid så meget som 80% sammenlignet med manuel dataindsamling. Med de importerede CAX-data kan du nu begynde at arbejde med elprojektering i ePlane Electric P8. Vælg blot dine enheder fra ePlane Electric P8 artikeldatabasen eller fra ePlane dataportalen og benyt træk og slip for at placere dine enheder i eldiagrammet. Dette sparer tid, da det eliminerer den kedsommelige søgning efter data og eldiagramsymboler eller opbygningen af symbolet. Nu kan udformningen af forsyningstavlens virtuelle prototype i 3D begynde. Dette inkluderer data fra materialets logistik og produktionsintegration. Siemens CAX-data kan selvfølgelig også benyttes til planlægning af todimensionel layout af forsyningstavlen ved ePlane Electric P8.